Bakkameraet er placeret tæt på lysene og hjælper dig med at manøvrere. Det aktiveres automatisk, og så snart du skifter til bakgear, og giver dig en visning af området bag ved bilen på multimedieskærmen. Billedet har DIG, som anvender en farvekode for at vise forhindringernes afstand til køretøjet. Rød angiver en afstand på ca. 30 cm fra køretøjet, gul er 70 cm og grøn er 1,5 meter. Du ser desuden banelinjer med blåt, der viser køretøjets bane afhængig af den retvinkel, du anvender. Du kan aktivere eller deaktivere bakkameraet ved at vælge menuen Køretøjsindstillinger på multimedieskærmen, derefter vælge Parkeringsassistance og On eller Off. Husk, at du kan trykke her for at justere displayindstillingerne, såsom lysstyrke og kontrast, direkte fra kamerabilledet. Sørg for at vedligeholde kameraet og holde det rent for at sikre, at det fungerer korrekt. Endelig skal du huske, at denne funktion er et hjælpemiddel, som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Da kameraet ikke giver dig et komplet overblik over omgivelserne, skal du altid være opmærksom og udvise forsigtighed, så du manøvrerer under de bedst mulige forhold.